Vi er på vej til den græsgrønne dal. 3 ord grønlænderne kan dække med ét: Iwitut. På vej er en af de få Grønland har 7 kilometer lang som forbindelse mellem 2 isolerede samfund af danskere i Grønlands sydvestlige hjørne fra Marinestation Grønnedal til Iwitut. Vej er måske lidt flot sagt, for nok kan biler køre her, men der er højt ned og kørsel er på egen risiko med et enkelt S-skilt som advarsel om, at dette er Grønland og ikke Roskilde Landevej. I myldretiden kan man være uheldig og møde en modgående vogn, ellers gælder det mest om at respektere de færdselsregler, naturen har etableret. Et flerfarvet skilt frembragt af en lokal kunstner luner midt i isørkenen og fortæller om det lille bysamfund få kilometer fremme. Og mens snekæderne rasler mod skærmene, tøffer man videre med 15-20 km fart. Vejafgrænsningen er givet på en meget letfattelig måde, uden brug af autoværn eller refleksglas. Til venstre en 100 meter høj, stejl fjeldside. Til højre et halvt 100 meter lodret ned til Arsukfjorden. Den græsrige dal tager ved byporten imod med et skilt efter bedste udenlandske mønster, og midt i byen står en hel vifte af skilte, så ingen kan være i tvivl om, at der er langt til alt. IK Iwitut Kryolitbrud står der på standeren, og det går nok an at sige det højt, for her er staten indehaver af aktiehalvdelen. Nede på havnen skaber en løbekran geometrisk silhuet mod himlen. Sagt lidt mere nøgternt stammer den fra Kalundborg og er nu endt sine dage ved Iwituts havn, hvor isen allerede i december har lagt sin klamme hånd som en perfekt lukning af det lille lystbådebassin. Og bagved står også her Kungnaitfjeldet fredsommeligt, smukt og gør ondt i øjnene. Kryolitten er Iwituts eksistensberettigelse, et hvidt mineral, der kan bruges i aluminium- og emaljeindustrien, og indtil nu kun fundet dette ene sted i verden i brydningsværdige mængder. Byen ligger klumpet sammen omkring hullet, hvor kryolitten kommer fra, ca. 200 meter i diameter og næsten 100 meter dybt. Det hele bestyres af driftsingeniør Juhl, der til ære for fjernsynet er gået ud på kanten af brudet. Driftsingeniør Juhl, hvor længe er det, de har været her i Iwitut? Jeg har været siden 1937. Og hvor længe har de været ledere af kryolitbrudet? Fra udgangen af 1945. Vi står jo her ved selve brudet. Der ser noget tomt ud nede i bunden. Ja, sådan kan det jo godt se ud. Nu er det jo dækket af is og sne. Men vi er også snart ved at være færdige med at bryde her. Jeg vil regne med, om en 3-4 år, så har vi taget det sidste kryolit om. Er det så ensbetydende med, at der ikke er mere kryolit her? Ja, der er masser af kryolit. I øjeblikket er der kryolit til 25 år ude på vores lagerpladser. Og når der er gået nogle år til, er der måske til 25-30 år. Kryolitten har ligget som en meget stor bolle. De kan lige se måske kanterne af den her forneden, og så ligger der noget tilbage i bunden. Og denne her bolle, der lå det bedste inde i midten. Og hvis vi nu kun havde brugt det på den måde, at vi havde taget, hvad vi hvert år skulle bruge til udskibningen, så ville man efterhånden, som årene var gået, komme ud i dårligere og dårligere kvalitet. Til sidst måske så dårlig kvalitet, det ikke kunne betale sig oparbejde den alene. Det vi gør nu, det er, at vi lægger den op på vores lagerpladser, både oppe i dalen og ude på udskibningslageret. Og der lægger vi den op delt i kvaliteter. Og så kan fabrikken i København tage kryolitten hjem i de forhold, som det passer bedst for deres oparbejdning. Det vil i virkeligheden sige, at tage det dårlige hjem sammen med det gode. Det hvide mineral med navnet kryolit, grækernes ord for issten, bliver her læsset op på store tipvogne og kørt op til overfladen gennem en 500 meter lang tunnel sprængt op gennem fjeldet. I 1957 gav kryoliteksporten 25 millioner kroner. Der er en mærkværdig kontrast mellem disse tunge, moderne, larmende maskiner, der grabber sig ind i fjeldet 100 meter nede, og bevidstheden om, at landet 100 meter oppe og nogle få 100 meter borte måske aldrig har set mennesker eller maskiner. Sådan er Grønland også. Mens arbejdet nede i hullet larmer videre, bliver 2 minører firet ned langs brudsiden. Da der endnu var kryolit at finde, skulle minørerne lægge dynamit ind i brudsiden og sprænge mineralet ned.
Nu består deres arbejde i at rense væggene for løse sten og kæmpe istapper på 100 af kilo, så ingen nede i hullets bund bliver udsat for unødig fare. Det er, populært sagt, ikke et arbejde for tøsedrenge. Nedefra ser minørerne lige så små ud. De er nået frem til istapperne og skal videre til et plateau, hvor kæmpe sten ligger som dødsfælder på skøjtebaner af is. Og selvom man måske ikke bliver meget klogere, skal de alligevel vide, at kryolitten her består af natrium, aluminium og fluor, og at der også kan være både blyglans, zinkblænde, kobberkis og svovlkis plus 30 andre mineraler i den bløde issten. Vognene er ved at være læssede. De skal op gennem tunnelen forbi væggene i kryolithullet, dækket af et tomme tykt lag is. Tunnelen er som en mellemting mellem et Fata Morgana og et mareridt, kun lyden af de brummende tipvogne, mens istappene monotont drypper sig længere. Og mens tipvognene skrumpler sig videre mod de allerede oplagte dynger af kryolit til endnu 25 års forbrug, går vi tilbage til driftsingeniør Juhl, der foruden sit egentlige arbejde som leder af kryolitbrydningen, også er kommunalbestyrelsesformand og kredsdommer på stedet. Hvor mange mennesker bor der her i Ivitut? Der bor om sommeren et par hundrede mennesker, og om vinteren, i vinter vil vi være ca. 150 mennesker. Og dette tal vil naturligvis blive decimeret, når nu de er færdige med selve brydningen, ikke? Ja, for så kommer vi til det, vi kalder udskibningsperioden, hvor man altså til en vis grad bryder igen, men bryder det lager, den nye mine, vi har lagt op. Og der skal ikke nær så mange folk til at flytte kryolitten og til at udskibe den, som der skal til at bryde den her i fast fjeld. Når nu brydningen er færdig her, venter man så at kunne finde kryolit andre steder, eventuelt andre værdifulde mineraler? Jeg tænker naturligvis på uran. Ja, man håber jo også at finde det, før vi er færdige her, for der gøres jo meget stort arbejde. Dels fra Grønlands Geologiske Undersøgelser, som kortlægger det, og desuden har kryolitselskabet adskillige geologer engageret. Først og fremmest naturligvis for at lede efter kryolit, men det kan jo være, at de også kunne finde andre ting. De spurgte om uran, så var det jo lidt af en skuffelse med uranforekomsten nede i Narsaq. Der er uran, men det er ikke brydeværdigt. Der er ikke uran nok per ton. Må jeg så til sidst spørge dem, de har jo været her i over 20 år i Grønland. Hvad er deres syn på udviklingen heroppe i de 20 år, der er gået? Ja, det er lidt svært, når man hører til Ivitut her, som jo ikke hører til, passer rigtig ind i den øvrige del af Grønland, er det lidt svært at sige det. Men vi følger jo med, hvad der foregår.
Der er sket en stor udvikling, særligt de seneste år. Og man må jo også håbe, det er til glæde og gavn for befolkningen og landet. Men der skal jo gå nogen tid, og man må også både give dem, der arbejder med det, og befolkningen selv fred og ro i nogle år til at få en fornuftig og rolig udvikling ud af det. Det store kryolithul er vel om nogle år blot et hul uden den brummende lyd af maskiner, som endnu gør den græsrige dal levende. Aktiviteten vil komme til at indskrænke sig til arealet omkring havnen, hvor byens største hus, en bølgeblikskonstruktion uden arkitektoniske falbelader, huser det store elektricitetsværk. Her midt imellem urfjeldene står andre supermoderne maskiner og dunker civilisationen rundt til husene. Og det kunne jo ligne en dårlig vittighed, men selv her fabrikerer man is. Og lige om hjørnet står et af byens mange drivhuse, hvor tomater og radiser vokser om kap. Og menneskene har også fået deres drivhuse, hvor måltiderne bliver indtaget i fællesskabets hygge. Fortjenesten er god i Ivitut, men afsavnene er så mange, at ingen vil misunde dem den gode og rigelige frokost, der her serveres. Ivitut har sin funktionærmesse og sin arbejdermesse. Systemet fungerer til alles tilfredshed. Nid og nag er der hverken plads eller lyst til, så ville den græsrige dal kunne gøres til det hvide helvede. Og på god dansk vis følger kaffen efter maden i de tilstødende lokaler. Ikke mindst i et så isoleret samfund søger man selskabet for selskabets egen skyld, men privatlivet får også sin chance i beboelsesrummene, indrettet efter smag og behag. Midt i byen ligger det såkaldte slot, driftsingeniørens hus, der i ydre måske ikke imponerer, men indvendig er en værdig konkurrent til en hvilken som helst dansk strandvejsvilla. Driftsingeniørfruen kan hygge sig i behagelige omgivelser med fjeldudsigt fra store vinduer, og i en vinterhave så frodig, at Botanisk Have måske skulle overveje at blive misundelig. Philodendronbladene når en farve og størrelse, man ikke ser i den sydligere del af Danmark. Og hvad vinterhaven ikke producerer, klarer drivhusene. På gavlene står skiene parat, og ved toppen af kryolitbruget en anden fritidsbeskæftigelse, tennisbanerne. I yderkanten af byen, radiomasten, der holder kontakten med omverdenen, den ville Ivituts beboere nok mindst af alt undvære. Det er hverdag i den græsrige dal. Mændene arbejder 100 meter nede i hullet, kvinderne går hjem i deres små træhuse, og børnene leger som alle andre børn. Men det er alligevel en speciel hverdag. Grønlands øverste embedsmand, landshøvdingen, har meldt sin ankomst. Han er på vej ind i havnen ombord på sin motorgaleasse H.J. Rink. Og det giver en behagelig afveksling i den Ivitut hverdag, som måske nok kan være triviel, hvis man har blik for det. Det grønlandske landsråds forretningsudvalg er for første gang på rejse sydpå i Grønland, og de står her i Ivitut sammen med os. Fra venstre har vi viceskoleinspektør Heilmann fra Godthåb, overtelegrafist Jørgen Olsen fra Holsteinsborg, pastor Høgh fra Julianehåb og landshøvding P.H. Lundsten. Landshøvding Lundsten, hvordan er så deres indtryk af den rejse, de nu har været på? Vi har været på en udmærket rejse. Vi har fået, synes jeg, og vi alle sammen et godt indtryk af forholdene nede sydpå. Vi synes egentlig, at vi har grund til at se optimistisk på udviklingen efter det, vi har hørt og set. Det gælder både i den almindelige udvikling, personlige, menneskelige udvikling, men også i erhvervsudviklingen.
Ikke fordi erhvervet er så vidt fremskredet, som det egentlig burde være, men fordi vi har indtryk af, at folk er ved at forstå, hvad det kommer an på, hvad der skal ydes. Det har været en udmærket rejse, vi har været på Landsrådets forretningsudvalg. Formålet har været det, at vi på en sådan rejse her foreløbig i sydenden af Grønland skulle gøre os indtryk af, hvordan forholdene er, og hvad folk tænker og mener. Vi skulle tale med landsrådsmedlemmer hernede og med kommunalbestyrelser med de forskellige institutioner. Vores indtryk har været godt. Jeg synes, at folk er interesserede i, hvad der foregår. De følger meget med i, hvad der foregår. Erhvervslivet er desværre endnu langt tilbage. Men det er vores indtryk, at folk har en fornemmelse af, hvordan de efterhånden skal gribe det an, og de er indstillet på at sætte ind på at få noget ud af det. Og hvis de skulle udtrykke et håb for fremtiden, landshøvding Lundsten, hvad skulle det så være? Så er det mit håb, at udviklingen heroppe må blive sådan, at folk vil få en bedre oplysningskulturelt og sundhedsmæssigt stade i det hele taget, og erhvervet, som jo er en meget væsentlig del af det hele, vil blive udviklet i overensstemmelse med de planer, vi har. Det vil sige et moderne erhverv, navnlig på fiskerivæsenets område. Må jeg spørge til sidst, mener de, at der fra Danmark ydes penge nok til arbejdet heroppe? Det er jo et meget indiskret spørgsmål. Jeg tror egentlig ikke, der ydes penge nok i øjeblikket, men det er jo noget, man kommer til at drøfte nærmere, hvor meget der skal til, hvor meget man kan nå, og hvor meget man altså bør sætte ind. Men jeg tror, at de penge, der bliver lagt her i Grønland, de bliver lagt både menneskeligt og praktisk på en god måde. Og med landshøvdingeordene slutter tv-serien fra Grønland. Fra Catalinaen tager vi et sidste kig langs vestkysten på verdens største ø, tilhørende en af verdens mindste nationer. Danmark kunne ligge her 50 gange, men indbyggerne er kun 27.000 i alt, samme antal som i Fredericia. Denne uendelighed af is og golde fjelde med mennesker, der taler et sprog og er præget af en kultur, vi ikke forstår, er en del af velfærdsstaten, velstandsstaten Danmark. Og det kan man jo så, hvis man har lyst til det, sætte sig til at tænke videre over, mens midnatssolen skinner akkompagneret af den grønlandske trommedans. Imara måske. Ja,